Hvad så der alle sammen? Og velkommen tilbage. Vi har en person med. Er I klar? 3, 2, 1. Nu! Hvad så, folkens? Hvad så? Hvor har vi ham? Det her! Der har vi ham! Kom så. Vi skal i gang. Ja. Og forresten, vi skal spille Bed Wars i dag. Hvis I dag skal vi gå efter en sjov metode. Ja. No. Skal vi ikke sige no mid challenge? Nej, jeg havde tænkt på noget andet. Base challenge. Yes. Yes. Det her map, det spillede jeg før. Det der, det er ret irriterende. At folk bare bliver ved med at join sådan. Hey, gå væk. Du står inde i mig. Det er holdender-strategien. Ja. Holdender-challengen. Ja. Nu må vi altså snart gå i gang. Jeg håber, vi bliver blå. Jeg håber, vi bliver pink. Ja, pink. Ja, pink. Nej. Hey, vi blev faktisk blå. La. Der ligger guld til dig, hvis det er. Jeg kaster bare alt guldet til dig. Jeg skal have jernet, fordi jeg går i gang med at bygge. Nej, vi skal først lige rush diamond. Ja. Jeg prøver at få 12 guld. Rush is a diamond. It's a diamond. It's diamond in the sky. Dun. Vi er måden snart herinde. Ja, vi er her. Okay. Fuck, det der, det var dårligt timet, mand. Hvad for noget? Fordi, sådan der, nu. Hvor mange diamonds har du? Fordi at hvis du har nok, så skal du købe forge. Jeg mangler 2, så kan jeg købe golden forge. Okay. Jeg blokker bare lige hurtigt sengen, så den er midlertidigt, sådan så folk bare ikke kan komme og bare med det samme hugge den. Hvor mange har du? 0. Nej, 1. Værsgo. Skal jeg gå i gang? Okay. Bum. Så, ja. Det her, det bliver sgu hyggeligt. Jeg vil lige være oppe i Void. Så, ja. Men hvis jeg kan, så vil jeg give link til Mikkels kanal nede i description. Han optager ikke. Så, det er jo ikke så godt, at han ikke optager. Nej, det var ikke så godt, men jeg synes bare, når nu der er optaget, så lægger du fucket meget. Ja, det lægger for nogen, når man optager. Vi kan høre, der er nogen, der ser fjernsyn. Vi kan skam høre nogen, der siger fjern. Jeg prøvede at skrive Hollander Challenge, men den blev ved med at irritere mig. Så nu har jeg 5 diamonds. Det er da fedt nok. Vi skal have Emerald Forge. Det er 6 diamonds. Hvad synes du? Jeg har 2 i min ender chest. Jeg har lige købt heal pool. Wood. Sådan.
Hvor mange har du? 0. Ja. Vi skal nok lige have købt sådan her. Bum. Jeg klarer sengen. Mille, diamonds i vores normale chest. Ja, jamen jeg skal bare lige hurtigt dække sengen ordentligt. Er det i orden? Og alt det guld vi får, det skal vi spare op til. Skal det hvad det er? Jeg har 3 guld. Nej, jeg mangler nogle blocks. Så nu mangler vi kun 2 til diamonds, eller 1 diamond til. Jeg har 2. Vi mangler 1 diamonds til. Nå nej, der lå 2 i chesten. Bum, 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 bum. Sådan der. Jeg sætter kun det her, fordi det er irriterende, når folk skal tage mine. Shit. Hvad? Ja, det er ikke så irriterende, fordi du kan bare tage indenfor, og så bare smadre. Ja. Nej, man kan jo ikke sætte her. Så. Emil, put alle dine diamonds ind. Det har jeg. Nej, du har ikke. Jamen, jeg har ikke nogen. Normalt chest. Jeg tror ikke, jeg har nogen. Jeg kigger lige. Sådan der. Du skal have 2. Det burde jeg også have. Jeg tror, jeg har lagt dem ind, for jeg har dem ikke med en ender chest. Så er det underligt. Så er de forsvundet. Skal vi ikke også ind på midt hurtigt? Nej, vi skal ikke ind på det med, fordi vi tager Emerald Forge. Ja. Jeg går lige hurtigt hen. Vi har Golden Forge. Ja. Der kommer en til lige om lidt. En til Dia. Jamen, vi har nok dias nu. Jamen, jeg tænker, vi skal lige købe trap. Trap is a trap. Okay, vi har allerede hiverfugl. Emerald Forge. It's a trap forge. Jeg gør lige hurtigt sådan her. Bum. Bum. Wow. Emil, herinde i midten, du har lavet, ikke også? Ja. Så skal vi lave til et udkigstårn, eller sådan et tårn, hvor der vi kan skyde med bue. Det er jeg helt. Det har vi. Emil, kom lige. Vent lidt. Prøv at kigge over på Grås base. Ja. Har du set den lange stang op i luften? Ja, Grå er død. Det ligner en penis. Ja, og du siger Jeg ved ikke, jeg ikke må sige det på et video, men det ligner det sgu meget. Men du har lige sagt det. Men det er den gode måde at komme op. Bum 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 bum. Dun dun dun. Jeg havde det der lyd i Minecraft, det skal jeg skulle lige have slået fra. Lad mig se, hvor har vi det? Jeg tror ikke, det er der. Så er den i midten der. Væk med det. Sådan der. Prøv at kigge herinde i vores chest. Prøv at kigge ind i vores chest. Jeg har godt set det. Vi skal bare have en emerald til, så er vores vej. Eller den der færdiggjort over i siden.
Du kan jo godt købe en bue. Kan du ikke købe 2 powerbuer, hvis det er? Du kan også købe en til mig, hvis du vil. Vi er hollænder. Vi mangler pile. Du går bare hen på... Lol, nej, jeg trykkede på den forkerte. Jeg har taget diamondsene. Der er 4. Har du nogle pile? Skal jeg... Jeg tager lige det guld, vi har herinde og køber nogle pile til os. Der ligger 20 pile til dig. Jeg står heroppe og... Vi skal altså have det der Molten Forge. Så nu kan folk ikke komme op. Jeg tør, du har løb igen, Pink. Eller rødhåret. Please! Nej! Åh. Har grøn bare livet? Det ved jeg ikke. Jeg kigger lige, for jeg synes da ikke, de har nogen vej nogen steder. Nej, de er bare livet. Skal vi ikke bygge hen til dem, så har vi en til generator. En til generator. Det kan du vel godt, men det er din... Der ligger en dige til dig. Jamen der er ingen henne på grøn. Eller der er ingen vej hen til grøn, anden den vi laver nu. Vi har pisse mange, eller... Vi har pisse mange iron tools. Ja. Jeg begynder at købe nogle iron golems. Ja, og vi har også meget guld, kan jeg sige dig. Meget guld. Jeg har 15 på mig. Eller... 15? Ja, jeg har lige fået 15 af at være herovre. Iron. Hvorfor siger du det? Det er fordi jeg lige... Nu er det væk. Der røg Pink. Sådan, jeg skulle bare lige hen og have tingene, der lå henne hos grøn. Hvor meget iron har du? Det ved jeg ikke, jeg skal lige kigge. Jeg har 4 diamonds. Har du også? Ja. Jeg har kun 20 pile lige nu. 20? Ja, 20. Jeg har 19. Der ligger iron golem sådan i kisten. Ja, jeg skal bare have 2. Det gør det også. Og så vi skal have en stor bøv. En bøv.
dværgesov her på toppen. Men jeg ved ikke, hvor lang den her episode skal være. Den skal være ok lang. Hvad synes du? Når vi dør, så kan det være, at vi tager et til game eller noget. Så, Jamen, se, hvad har vi så? Hvad er noget der? Der. Det er sådan der. Hvor har vi nogle... Har du... jeg ser dig. Rammer jeg dig? Ja, du har faktisk ramt mig. Må jeg købe et jernsværd? Det må du vel gerne. Tak. Vi skal lige gøre noget plads herinde til de der sværd, vi ikke bruger. Dem kan du bare sætte ind i din ender chest. Nej, fordi så hvis en af os dør, så har vi dem ikke i vores ender chest. Jo, vi har dem jo inde i vores... Jamen du har ikke jo. Nej, det kan jeg jo bare købe. Ja. Yeah. Emil, er du lige har træk på en? Hallo, jeg dækker altså lige for, sådan så folk ikke... Nej, det kan jeg ikke. Vi skal lige dække for det. Hvor er du? Jeg er hernede. Se, Emil! Ja, jeg har også set det. Jeg skal lige hurtigt dække for heroppe. Emil, hent nogle flere diamonds. Vent lidt, jeg skal lige dække for heroppe. Nej, jeg henter dem selv. Jamen, jeg sidder stok, jeg kan ikke komme op. Vi har jo faktisk også grønt. Men har du bygget over overhovedet? Ja, jeg har været derovre. Hvorfor bygger du så ikke bare derover igen? Jeg tror du var nogle andre, der havde bygget derover, men det kan jeg godt se, der er der ikke nogen, der har. Jeg har næsten lige været derovre. Jeg mangler bare emerald, så kan jeg også købe diamond armor. Fordi ellers ser det ikke så godt ud i vores chest. Emil, bare køb det. Ja, jeg kommer. Jeg skal bare lige hurtigt så. Og vi har en helt stack af guld. Ja. Har jeg overhovedet noget i min inventory? Jeg har ikke. Der er jeg heller ikke. Jeg går lige hurtigt hen på. Det er kun også Rød, der har seng tilbage, så... Nej, og Aqua. Ja, jeg køber lidt flere file, hvis det er okay med dig. Ja. Nu har jeg 52. Nu skal vi bare bruge lidt mere emerald, og så kan vi få diamond. Nej, jo. Diamondsværd. Ja, diamondsværd. Ja. Så. Bum bum, vi har en Rød, der står der. Det er jo ikke så klogt af ham. LOL, han har ikke engang købt noget armor, ham derovre. Og så røg han i void. Hallo, han har ikke købt noget armor. Det så jeg godt. Emil, vi skal bare lade diamondsene køre ud. Vi skal ikke tage dem. Hvorfor er det søsligt? Hvorfor? Emil, du skal ikke droppe det der. Det er fordi, jeg står og skyder ham ud i void. Åh, der ramte jeg ham ikke. Det kunne være nemmere, hvis vi også gik ind i midt. Så ville vi have haft mange flere emeralder. Nej, tak. Eller synes du måske, vi skal begynde at rush nogen og sådan noget? Vi kan da godt rush ham der, den røde. Vi kan også bare bygge over til siden. Ah, shit, han har bue! Chok, jeg fik egentlig. Jeg tror,
Jeg tror, jeg går efter midt. Skal vi ikke det? Ja, vi skal gå efter midt, og så skal vi gå efter dem. Ja, vi skal ud. Rød skal ud. Ja, de er pisseirriterende. Han er på lige sat i void. Der ligger 4 dier. Du har 4 dier. Bare lad dem køre. Ja, nu kommer jeg jo til at tage dem. Oh my god, Emilie, jeg sagde også lidt før. Bare lad dem køre. Jamen, jeg kom til at tage dem, fordi jeg kom til at hoppe ind i dem. Har du blocks? Ja, jeg har. Du fik en til midt. Og vi glemmer jer ikke, folkens. Ikke den her gang. Nej. Jeg siger, hvis der er nogen, der skyder. Det siger du. Der er ikke nogen, der skyder. Jeg mangler blocks. Vi skal have flere blocks. Hvad skal vi med blocks, så vi er herovre? Jamen, der er nogen, der er bygget her. Der er en rød herinde. Jamen, han har ikke noget armor. Oh, fuck. Jeg kan ikke ramme. Det der kolder jeg hacks. Vi fik ham. Ja, jeg render lige hurtigt ovenpå. Jeg har 6 emeralder med 2,5 HP. Jeg har 7 emeralder. Hvor mange har du? Jeg har 3. Så gå tilbage med dem. Så står jeg lige herinde og camper. Shit, vi har 10. Okay, hjælp mig, ham der hackeren kommer. Hackeren er her. Ryk dig! Pas på, han kommer for... Nej, hvad fanden? Hvor er han? Han er heroppe! Tager du ham? Yes! 2 emmer! 2 EM! Kom Emil, vi kommer hjem, og så skal vi bygge obsidian på vores seng. Vent, her! Du kan lige få det her med, hvis nu jeg dør. Hallo, der er en, der ham der rød skyder. Ja, jeg er ret ligeglad, fordi... Hallo, hvad med de her 12 emeralder, vi har? Jamen, hvis han skyder på mig... Han smadte hoppet i void. Hallo, hjælp mig. Jeg kan ikke komme over. Jo, nu. Nej, han skyder på mig. Fuck, han er lort ham der. Skynd dig. Jeg ramte ham seriøst. Skynd dig, løb. Yes. Nej, hallo, der er en over på sø. Nej. Jeg er ligeglad med, at jeg bliver skubbet i void. What? What? Det der døde hacks. Pas på, han har nutbag. Nej, what? Hallo. Hvor kan han hacker ham der? Hvor er? What, han hacker? Døde du? Jeg har set pisse mange hacker nu. Nej, du døde? Nej. Må jeg... Okay, ikke Holland-strategien mere. Nu er det bare rush-strategien. Nu køber jeg for vores Men emeralder. har du set, hvor meget han har sprunget? Jeg tror da, han havde 3 TNT eller sådan noget. Og han sprang hele væggen. Og nu har han så 13 emeralder, tror jeg. Så nu er jeg godt gearet op, mand. Jeg har både en Enderpearl, Diamond Sword, Diamond Armor, Golden Apples og TNT. Aqua har, hvad nu hedder, Obsidian. Ja. Derfor tænker jeg at gå over og nakke rød, hvis jeg kan. Men hallo, jeg tænker så ikke, hvordan fanden kan han sådan noget smart?
være, han ikke kigger. Er der andre, der er... Det er kun mig mod... Aqua mod rød. Jeg tror altså ikke, du klarer den. Nej. Jeg skal bare have ham der til at kigge væk. Fuck, han smitter lort. Sig, hvis han går væk og kigger. Jeg kigger ikke derover. Jeg kigger ind på mit. Den der store tårn. Der er 2 der, og 3 der. Nej, 2. Skyd lige efter mig, jeg vil have nogle pile. Og 2. Emil, hvis du tager diamonds, eller emeralderne, ikke også, så er du rig. Det tror jeg sgu også, jeg gør. Sig, hvis Aqua kommer. Aqua. Aqua er på vej over til vores ø. Bliv væk. Aqua er over på vores diamond. Nu er Aqua på... Okay, bare det. Ja. Nej, Rød begynder også på den der holdener challenge. Sig, hvis ham der kommer op. Hvem kommer op? Ham der med diamond gear kommer. Eller ikke helt. Jo, nu er han på vej. Fuck, ham der irriterende. Nu gemmer han sig. Emil, hvor dum mand. Bare gå videre. Random map. Ja, random map. Jeg håber, det er der de gode maps. I morgen skulle, hvis I kan høre mit tastatur. Det må I virkelig undskylde. Undskyld, hvis I kan høre mit fjernsyn og mig. Man kan, Hvis I kan høre mig. Man kan godt høre dig. Men man kan høre dit fjernsyn. Hvad? Det ved vi jo ikke. Nå nej, men jeg ja, bare rejoin. Og denne gang skal vi så ikke køre noget mid-challenge. Nej, den her gang så kører vi Rush Challenge. Ja, ja. Rush, Diamond og Mid. Nå, okay, du kan også Rush det. Jeg rusher rød. Fordi de har ikke dækket deres seng. Det har vi heller ikke endnu, men jeg har... Nej, så ja. Okay, der er rød, der kommer på vej. Yes, blå også herinde. Blå også herinde. Ja, blå også derovre. Han uddækker hende, og han vandt. Vi går bare hen og nakker dem nu. Ja. Nej, gå nu væk. Hov, har du blocks? Så lav lige en trappe. Og nu gul også. Kom gul. Jump. Jeg var tæt på at ryge ned og lægge. What? Jeg caller hacks. There we go. 3 diamonds. Har du så mange? Jeg fik ud af det. Ja, godt. Vi kan også lave en challenge no block æg. Eller no block i seng hedder det. Nej, tak. Jamen det kan vi prøve i næste game, når det er. Okay. Næste game. Nu går jeg synes vi lige skal hen og nakke pink. Køber du lige en saks og en pickaxe, når du får råd? En saks koster den ikke 60? Nej, 20. 30. Nej, jeg røg void. Jeg havde glemt, at min vej ikke gik sådan. Nej, der er en pink, der er en pink! Nej! Nej! Har du seriøst bygget over til dem?
Det kunne jeg ikke gøre før. Det var jo ikke klar. Jamen, jeg vidste ikke, det ville komme sådan der. Hvad regner du med at bygge en bro over til Diamonds? Ikke kig på broen, og så kommer der nogen, der slår dig ihjel. Hvad fanden regner du med? Jeg gik sådan set selv i Void. Fordi jeg kom til at gå baglæns. Please everyone, don't be noob. What? Mille, skal vi ikke spille noob? Noob? Hvad mener Jeg ved ikke, hvad det der HF betyder, men jeg ved ikke, hvad GL betyder. GL. GL er en HF. Der ligger bare... Jeg kan se, at først, når vi først må begynde at rush, for eksempel Diamond, så skal der stå Diamond Upgrade. Der er Ellers må man... Nej. Jeg laver bare et normalt... Nu laver vi bare no protection. Altså til ens seng. Man må gerne beskytte sig selv. Men vi må ikke beskytte vores seng, eller hvad? Nej. Okay. Emil, mens der jeg har nok iron, så køber jeg lige en saks. Ja, vi skal også have sparet op til en pickaxe. Det kan vi hurtigt. Det koster kun 20. 20? Ja. Vi kan også købe en til 12. Altså 12 guld. Så får vi sådan en diamond del. Det kan vi selvfølgelig også. Emil. Hvad fuck laver ham der, den grønne? Han hoppede bare i Void. Kom så, vi skal over til grøn. Jamen, har du så mange blocks? Nej, jeg tænker, har ikke blocks. Jeg køber lige hurtigt sharpness. Sharpness, her kommer jeg. Men nu skal vi passe meget på vores Køber du også blocks? Og jeg var lige bange for, at det der var os. Ja, men vi er gule. Så ved du det. Ja. Og hvis du ser en aquabro begynder at nærme vores base, så skal du skynde dig hjem. Så hurtigt du overhovedet her. Eller jeg hopper bare i Void. Hvis vi... Grøn er faktisk død. Lol, grøn er... Jamen, jeg vil gerne derover alligevel. Ja, har du ikke flere blocks? Nej. Oh my god, me. Yes, Aqua dør nu. Jamen! Jo! Wow! Det begynder i hvert fald at dø. En smule. Ved du hvad, jeg gør lige sådan der, så ved vi, hvornår de kommer. Der er en Aqua tilbage. Emil. Diamond in the sky. What? Det forstod jeg ikke helt. Nu er det den der Diamonds in the sky. Jo, den kender jeg godt. Shall I like that diamond? Shall I like that diamond? Hey, den har jeg brug for. Nej, Emil, grøn! Nå jo. Lol, prøv at se, hvor mange der er 0 internet ude i siden, hvis du trykker tab. Der står bare 0. Nå, det er liv, men prøv at se deres internet i forhold til dem, der spiller. Har du set på mit, det er fuldt, men jeg lægger stadigvæk. Det er ikke fuldt, og jeg lægger ikke. Skal vi gå ind på midt nu? Jeg synes bare, vi skal rush personer. Men vi må gerne gå ind på midt og sådan noget. Jamen, så skal vi bare passe på, jo. Det er derfor, jeg synes, vi bare skulle rush. Ved du hvad, jeg rusher midt nu, ikke også? Og så hvis der kommer nogen mod vores høje, så går jeg tilbage. Hvad vil du helst have i starten? Diamond Gear eller... Diamond Gear. Diamond Sphere. Ja, Diamond Gear. Fordi det er permanent. Altså permanent. Dø lige, sådan der. Jeg mangler kun 2.
Eller nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg mangler... Hvad farve er vi? Gul. Jeg har lige glemt det. Her. Jeg render lige hurtigt rundt herinde, fordi jeg vil også gerne lige have... Diamond gear. Ja, Så mangler vi kun 4. jeg har 2 på mig. Så mangler vi kun 2. Selvfølgelig var der en eller anden idiot til os. Der er washer. Grå. Skynd dig. Pas på. Trap er udløst. What? Hallo, jeg kunne ikke ramme ham. What, han hacker? What, han hacker? Ja, nu nakker jeg ham. Fuck, han hacker. Ja, det må jeg... What? Du går bare videre. De hacker pisse meget. Ja, det her det bliver en voldsom lang episode. Jeg synes, der er pisse mange, der hacker. Ja. Okay, nu spiller vi bare et normalt game. Høb, jeg lavede en fejl. Ej, Det kan man jo bare... ja. Bare kan ring du godt til... redigere det ud. I må godt ringe, hvis det er. Vi er ligeglade. Du må gerne redigere mit navn. Det gør jeg også, hvis jeg kan. Det er faktisk ikke så svært. Behøver vi det? Har Photoshop. Behøver vi det? Det gør jo ikke så meget, at jeg skal ud i lobbyen. At folk ringer til os. Nej, jeg røg ud i lobbyen. Skal også rejoin. Så. Nej, det kan jeg ikke. Det kunne jeg sige. Vi kan lave det bagefter. Skal ikke sidde en hel dag med at føre det til. Så. Hvor er du god, Emil? I må beklage, hvis I kan høre noget. Så. Mikkel, du bliver lige nødt til at komme herud og så igen. Emil. Jeg kan ikke skrive /rejoin. Emil. Hvad? Jeg ved ikke, hvad der sker. Skal jeg slutte episoden af? Nej, lad være. Hvorfor? Fordi vi skal stadig. Så det her er det sidste game, vi tager. Okay. Det sidste spil. Ja, det sidste spil. Jeg tager øverst. Okay. Så. Ja. Så. Det er det sidste game. Ja. Og vi kan ikke love, at vi lever i så lang tid, fordi nogle af os er dårlige. Emil. Jeg er da bedre gear end dig. Bedre gear end mig. Ja. Okay, lad os så se, hvem der har det bedste gear. Vil du have en poison potion på dig? Vil du? Jeg har ikke nogen. Jeg har. Kom. Men jeg skal enchant. Nej. Jeg vil tage på rød void. Oh my god, men hvis du havde rød void, så havde jeg smadret dem. Emil, du tager min XP. Jamen, nej, jeg skulle bare herned og kigge. Har du ikke et stensværd til mig? Jeg har det enchanted. Ja, må jeg få det? Skal vi lige finde det der. Tak, så kan jeg få sharpness 2. Pil. Kom. Jesus Christ. Go. Jeg har bare lag. No. Go. Vi skal op og clean up. Angar. Ja. Jeg runder af, når du er død, Mikkel. Jeg sidder bare og spectator dig. Nej.
Nej, det er ikke godt. De prøvede sgu da lige at springe midt i luften, synes. Jamen, jeg sidder bare spectator, der... Jeg kunne godt se det. Fuck. Fuck. Ja. Nu skal vi stoppe episoden. Jeg runder af ude i lobbyen. Vi skal først lige være i samme lobby for det. Jeg er i lobby. Er det ikke 45 det her? Jeg er 45. Okay, så skal vi. Ja. Vent lidt. Jeg slutter første episode af, når jeg har brugt min souls. Og hvad får jeg i munden? Lupino. Kommer du i den samme lobby som mig? Nej, 44 var det. Oh my god, jeg er lige gået ind i 45. Jamen, jeg kiggede forkert. Så Emil. Jeg kan da godt komme ind i 45, hvis det er. Oh my god, nu kommer jeg til at gå ind i den store lobby, den normale. Husk nu det inde på Sky Wars. Mm. Det er lidt pinligt, faktisk. Vente. Er det 45 eller 44? 44. 44. Vi mødes over den der sjældims. Nej, jeg er henne ved det der træsted, hvor der er nogle YouTubere, der starter. Det der er et lille træhus. Træhus? Ja, henne ved der, hvor vi plejer at starte et Skywars game. Hvad stod der i det? Herovre. Jeg er herinde. Jeg kan ikke se det, jeg har pisse meget lag. Bag dig. Eller ved siden af dig her. Lige ud. Nå. Så jeg står fint her. Vent. Så. I morgen skyld, hvis vi ikke har snakket så meget. Vent lidt, det kan være... Vent lidt, jeg skal lige hurtigt ind på Team. Kan jeg købe noget herinde? Nej, ikke nu så. Kommer du herhen, Mikkel? Vi ses alle sammen. Så, ja. Ja. Vi laver snart en ny episode. Mikkel han står lige ved siden af mig foran mig. Så ja. Det er jo så fedt, så vi ses. Hej hej.